Halli, halløj og rigtig hjertelig velkommen til denne uges Kaos Corner. Denne uge der farer vi til Aalborg. Vi er gået ind i juni måned. Den 2. juni i Aalborg søndag er der simpelthen 3 års Grand Circle og 5 års hoppemesterskab. Vi er gået ind i juni, det er det samme som at vi er gået ind i sommermåneden. Kan vi se det? Ej, ikke helt endnu vel. Altså i hvert fald ikke travmæssigt. Jeg synes i Billund der druknede vi jo i vand. Altså vi var uha, smat og vand, og ja, vi havde da nogle okay tider alligevel, det må jeg så sige. Og til jer, der spillede ved 4, tillykke. Gevinsten gik hjem. Gangespillet, det var dejligt. Jeg håber, I fik lidt ud af det. Men som sagt, vi går ind i sommermåneden, og vi skal til Aalborg og køre de her flotte løb. Jeg er selv deltager i 3 af løbene. Jeg er selv deltager i hovedløbet, i hovedløbene. Jeg er selv deltager med en favorit i særdeleshed, synes jeg selv, i 3 års Grand Circle hoppeløbet. Jeg kommer lidt ind på min køretur, når jeg går V4 igennem, for det er faktisk, at mine 3 køreture alle sammen er inde i V4-forslaget, som jeg har med og lavet til jer i dag. Vi starter med V4-forslaget. Vi starter i første afdeling, hvor at i den omgang her kan jeg med det samme sige, at det bliver ikke en gangebong. Ja, det gør det måske, hvis man er dygtig nok til at se dem ud, men det er jeg i hvert fald ikke den her gang. Jeg synes, der er nogle virkelig åbne afdelinger. Det er jo dejligt, det er jo rart, og jeg håber selvfølgelig bare, at det der også kan give en ordentlig stor skilling. Måske er der en enlig række, der har det. Hvem ved? Men vi starter op i første afdeling, hvor jeg vælger blanke nummer 1, Karna Sensei. Det gør jeg. Jeg har vurderet det længe, men mit forslag bliver simpelthen også, skal vi sige, for dyrt. Jeg vælger at blanke hende, fordi at jeg har en formodning om, hun godt kan holde Commit Bombay ud fra start. Og kan Sten det, så mener jeg, at meget er vundet. Fleming har Cashflow med her. Den kan ikke åbne noget fra start. I hvert fald ikke, der er nok til at kan holde hverken Sten eller Nikolaj fra start. Og de 3 udvendige fra har slet ingen chancer for at tage en længde på Stens. Så min første afdeling bliver en blank på 1 Karna Sensei. Kvæg af det gode startspor, og jeg tror, han kan holde Commit Bombay ud fra start af. Anden afdeling straks med åben. Jeg vælger at tage 1 Spicy Shot, 2 Winston D, 3 Daniel Gardenia, 6 Master of Disaster, 10 Don Anton og 11 Continuo på. Altså 6 heste på her. 1, 2, 3, 6, 10 og 11. Det vælger jeg simpelthen, fordi jeg synes, det er så åbent. Hvem tager spids? Alt kan ske. Hvem træder bedst an og sådan noget? Det her er et meget åbent løb, der er svært at forudse noget som helst. Så bred gardering. Jeg kan ikke vurdere, hvem der tager spids. Ja, det kan jeg godt. Jeg ved, min egen Master of Disaster, tager vi lige et ord med på vejen her, er jo hurtigt fra start og har gået nogle rigtig gode løb for Michael de sidste par gange. En hest i god form. Bedst i Aarhus, hvis vi skal sætte nogle minuser ved ham. Men med den gode form, så bør han rende med frem også her. Og han er hurtigt fra start, kommer med til at sidde med frem her undervejs. Så skal han være med blandt de 3. Om han lige vinder, det ved jeg ikke. Skal jeg vælge en vinder ud af de 6, jeg har nævnt, så har jeg stor luring til Don Anton med Flemming Jensen. Startspor nummer 10. Tredje afdeling. Også her har jeg valgt at gardere lidt, eller putte lidt ekstra på. Jeg synes, det er altid åbent i 3 år, så det hopper. Meget kan ske, de er urutinerede, de kan være i voks. Der kan være mange ting, der gør, at man ikke kan sige, at favoritten bare går ud og vinder et løb som det her. Så derfor har jeg valgt at gardere lidt, og jeg har sikkert garderet for lidt. Jeg synes, det er et dejligt åbent løb, det her. Det er nogle rigtig gode hopper, der er med. Men jeg vælger nummer 5, Expensive Attitude. Kæmpe luring her. Det er en rigtig, rigtig god hopper, og den kan blive underspillet. Husk den. Nummer 6, Ebony Blob, jeg har gjort så rigtig godt i alle de diverse store løb. 7, Exclusive Laser, som jeg her selv kører. Jeg kan lige komme ind på den med det samme. Jeg synes, den her hest, den har jeg haft et godt øje til hele tiden, lige fra da den faktisk var på studeriet, indtil den blev solgt til Magnus & Company på Sjælland. Det er en rigtig, rigtig god hest, som jeg ved, at der vil udvikle sig og blive endnu bedre som 4-åring. Viste jo allerede sidste start på Lunden med Sten, hvor den gik en saftig sidste kilometer og afgjorde det let, at den har klasse og den har kapacitet. Jeg tror rigtig meget på hende i det her løb, og det er min vinder af løbet. 9. Any Mini Mini Mo. Tipset vinder, har gjort nogle gode løb, skal også med. 10. Energy Mix. Viste noget rigtig positivt sidst, skal også med. Og endelig 11. Evita, som jo bare har vundet hver gang, den har startet. Man kommer jo ud at møde nogle rigtig bedre heste den her gang, men klassehest, det er den, så den vælger jeg også. Altså 5, 6, 7, 9, 10 og 11 i 3. afdeling. 4. afdeling. Også lidt åben. Bravura Torkdal. Spids og slut. Jeg tror det. Men jeg vælger at gardere den igen, fordi som jeg siger, nu har vi ikke set noget rigtig positivt. Den udgik og dit og dat. Og jeg vælger at gardere den op den her gang igen med Cool Vacation nummer 3. 4. Scott Ganymede. Det er min kæmpe luring til jer den her gang. Scott Ganymede.
Kig lige konstellationen. Morten Melin, Kasper M. Nielsen, de har bumpet tidligere. Og nu ved jeg, den blev bortvist fra start sidst. Det var voltestart, nu er det autostart. Hesten kan være det helt store longshot. Han plejer at have hestene klar, Morten Melin. Endelig selvfølgelig, Dixon Shadow og 7, Hinbianca Boko. Hvem er vinderen? Hvem tipser jeg vinder her? Hvem tror jeg er vinderen her? Jeg tror selvfølgelig, at vinderen er Hinbianca Boko. Den har mødt lidt bedre heste og har bare kommet med nogle saftige afslutninger de sidste par gange. Og selvfølgelig Dixon Shadow skal her bekende gulør hurtigt fra start, men den kan komme til at komme ud i en kæmpe køring med Bravour Torgdal eller lignende. Og det kan koste lidt til sidst, men det er jo en klasse hest. Så derfor, for mig at se, bliver det et åbent løb ved, at der kan blive forskellige løbsscenarier. Så 1, 3, 4, 6 og 7 i sidste afdeling. Den koster lidt sådan en kupon her, men jeg håber selvfølgelig, at I har råd til det fra sidst, hvor I vandt. Og her mener jeg selv, at vi har puttet nogle outsider på, og skulle de suge ind nogle af dem, så er der altså chance for en rigtig stor V4-gevinst alligevel. Jeg glemte helt at komme igennem min egen køretur i første afdeling, Corona-Borg. Og ja, hvorfor gjorde du det? Det gjorde jeg simpelthen ikke, fordi jeg ikke, men det er egentlig fordi, vi har jo aftalt ejeren jeg, at vi er med her lidt som det tynde øl. Vi ved jo godt, at vi går ikke ud og vinder et løb som det her. Der er de simpelthen for gode, og igen, Karna Sensei er lidt en klasse for sig. Så vi er med i den olympiske ånd, men vi er med en hest i rigtig god form, som vandt på en god og besnærende måde sidst hun startede. Og jeg ved, at ejerne har hende i topform. Måske tager hun en trivplacering, det kan man ikke udelukke. Men som udgangspunkt, så er vi glade for at være med, og vi er glade for at få en god præmie af lagkagen. Mine tre køreture, mit V4-forslag. Jeg håber, den sidder i skabet en gang til. Og jeg håber selvfølgelig, at vi får en rigtig god dag alle sammen. Og med solskin og dejlig søndagsvejr. Vi ses derude. Hejsa.